Hej Thomas, nu vil jeg gerne gøre rede for begrebet differentialregning. Jeg skal bruge punkt nummer 8 fra vores liste over spørgsmål til eksamen. Men jeg har også brugt lidt fra punkt nummer 7. Jeg håber ikke, det gør noget. Til at starte med vil jeg gerne gøre rede for selve begrebet differentialregning. Differentialregning og integralregning er begge inde under den matematiske disciplin infinitesimalregning. Differentialregning kan bruges til at analysere grafer. Man kan fx finde toppunkt og finde ud af, hvorvidt at grafen vokser eller aftager i et bestemt. Til at finde ud af lige præcis, hvor meget den vokser eller aftager i et bestemt punkt, så kan man bruge en tangent. En tangent er en ret linje, som berører grafen i et punkt, og altså har samme hældning som grafen i det her punkt. Tangentens hældning kaldes også for funktionens differentialkvotient i punktet x er 0, og betegnes f-mærke af x0. Desuden er differentialkvotienten også grænseværdi for differenskvotienten. Det skal lige siges, at x0 er et punkt i definitionsmængden. Og definitionsmængden er den mængde værdier, der kan sættes ind i en funktion. Og definitionsmængden er altså betegnet dm af f. Når vi taler om differentialkvotienten, bruger man typisk udtrykket funktionstilvæksten, som betegnes delta y. Funktionstilvæksten fortæller, hvor meget en funktion vokser eller aftager fra et fast punkt x0 til et andet punkt på x-aksen, som vi kalder x0 plus h, hvor et h selvfølgelig betegner den afstand, der er fra det ene punkt til den næste. Delta y er desuden defineret ved f af x0 plus h minus f af x0. Hvis vi har en funktion f og har punktet x0 i definitionsmængden, er differentialkvotienten givet ved delta y over h er lig med f af x0 plus h minus f af x0 over h. Vi ved nu, at differentialkvotienten i x0 er grænseværdien for differenskvotienten delta y over h. Hvis grænseværdien eksisterer, siger man, at funktionen er differentiabel. En differentiabel funktion er givet ved, at den er differentiabel i alle punkter i definitionsmængden. Det vil sige, at man kan tegne en tangent i alle punkterne, som yderligere betyder, at funktionen er kontinuær. Og det betyder jo, at man kan tegne funktionen uden at løfte blyanten overhovedet. I vores punkt nummer 8 fra eksamenssættet står der, at vi skal vise, at funktionen f af x lig med ax i n plus bx plus c er differentiabel. Dette gør vi ved hjælp af tretrinsreglen. I første trin skal vi først og fremmest finde funktionstilvæksten i x0, som jo er defineret ved delta y er lig med f af x0 plus h minus f af x0. X-værdierne sætter vi så ind i vores funktion, som lyder ax0 plus h i anden plus bx0 plus h plus c minus ax0 i anden plus bx0 plus c. Så fjerner vi parenteserne og anvender kvadratsætningen. Sådan lyder a parentes x0 i anden plus 2h x0 plus h i anden parentes slut plus bx0 plus bh plus c minus ax0 i anden minus bx0 minus c. Så trækker vi det sammen. Og jeg gør det endnu en gang. Så får vi til slut a gange h i anden plus 2ah x0 plus bh. I det andet trin skal vi finde differentialkvotienten, som lyder på delta y over h er lig med fx0 plus h minus fx0 over h. Så sætter vi vores fundne funktionstilvækst ind, som lyder
AH i anden plus 2 AH x0 plus BH over H. Og så kan man sætte H uden for en parentes, som jeg lige har glemt. Men så får vi til slut, at H går ud med H. Og så får vi AH plus 2 af x0 plus B. I tredje trin lader vi H gå mod 0. Det vil sige, at A gange H går mod 0. Men ikke de øvrige led 2 af x0 og B, fordi der ikke er noget H selvfølgelig. Det vil altså sige, at vi slutter af med at få 2 af x0 plus B. Det vil altså sige, at vores fuldstændige løsning til andengradspolynomiet er 2 af x0 plus b. Hej Thomas, nu er vi færdige med det første punkt på dagsordenen, skulle jeg til at sige. Men så tager vi og viser, hvorvidt e i x'ene er differentiabel lidt hurtigere. Vi skal nu gøre rede for, at den naturlige eksponentialfunktion e i x'ene er differentiabel. Den er ligesom f af x differentiabel i alle reelle tal, som kan skrives sådan der. Vi ved, at eksponentialfunktioner krydser punktet 0,1. Det specielle ved funktionen e i x'ene er, at lige deroppe her, så er hældningen lige med 1. Det vil sige, at eksponentialfunktionen er differentiabel i punktet x er lige med 0. Og det vil sige, at den afledede g-mærke af 0 er lige med 1. Ja, så har vi den her, den afledede g-mærke af 0 er lige med 1. Og det vil sige, at når vi sætter x0 er lige med 0 i ligningen differentialkvotienten, får vi det her. Og så kan vi se, at e er opløftet i 0 plus h, og det vil sige, at det er det samme som e opløftet i h. Og så ved vi per definition, at e opløftet i 0 er lige med 1. Og så hvis vi kigger på hældningen for et vilkårligt sted på grafen, eksempelvis x0, så sætter vi e opløftet i x0 uden for en parentes, sådan her. Og så kan vi faktisk sætte e opløftet i x0 helt udenfor. Og så når vi udregner med vores lommeregner, så får vi faktisk resultatet e opløftet i x0. Og det vil altså sige, at e i x0 er en konstant og er helt uafhængig af h. Det vil sige, at vores afledede g-mærke x er lige med e i x'ene, som også er den fuldstændige løsning til funktionen g af x er lige med e i x'ene. Ups, ikke med vilje. Nu som det sidste punkt, så skal vi snakke lidt om sammensatte funktioner. Vi springer direkte ud i vores sidste punkt, som hedder sammensatte funktioner. Vi har her to sammensatte funktioner, som er f og g. Sammensatte funktioner betyder, at vi tager en funktion og propper ind på x's plads, som her er g af x, som er inde på x's plads i funktionen f af x. Så når man differentierer en sammensat funktion, så tager man den differentierede med den indre udifferentierede og ganger med den indre differentierede. Vi tager hurtigt et eksempel. Og man siger, at hvis vi har en parentes, hvor at man skal lave nogle ting inde i den her parentes, f.eks. her, hvor man skal plusse 2x med 3, og så bagefter skal opløfte i 4, så det er en sammensat funktion. Og vi kan så se, at den indre funktion hedder g af x er lige med 2x plus 3, og den ydre er f af x er lige med x opløftet i 4. Haps. Nu skal vi tjekke, hvordan man så differentierer den sammensatte funktion. Vi havde vores g af x, som var lige med 2x plus 3. Når man differentierer, så forsvinder
x'et selvfølgelig sammen med tretallet, fordi at det er konstanter. Og så har vi f af x, som var, hvor f af x var lige med x opløftet i 4, og når man så differentierer det, så sættes 4 tal ned foran, og vi har x, der er opløftet i 3 tilbage. Nu skal vi så sætte det sammen, hvor at vi sætter vores udifferentierede g af x ind på x's plads, og så har vi så ganger vi med den indre differentierede, som er 2. Så har vi f mærke af x tilbage, som vi skal sætte ind i vores funktion, som så bliver 4 parentes 2x plus 3 opløftet i 3 gange 2. Og så kan vi sige 2 gange 4. Og det vil så sige, at vores afledede funktion hedder 8 parentes 2x plus 3 opløftet i 3. Jeg ved godt, at det sidste punkt blev lidt hurtigt, men sådan er det.